Så kan vi lige pille ved den. Se om den giver. Ja, det giver den godt. Prøv at få den ud af. Tag bare fingrene ned. Fuck, mand. Ej, det ser sjovt ud. Ej, hvor sjovt. Simpelthen, hva'? Har den flot, Den er sgu da sød. Kæft, har den flot, hva'? Vi kan lidt ting. Jeg vil ikke tage den med den anden vej. Prøv at se, om den spyrer blod. Eller blæk ud. Så. Ud med dig. Ud med dig. Slå den ud. Den der stor? Den er da kæmpe stor. Prøv nu. Så kommer den efter dig. Så kommer der blæk ud. Her ligger der sgu også. Se lige i munden. De sad bare op og ventede på, at vi kommer ind. Ja. Nej. Ja, det kan du jo godt prøve. Jeg tror bare, din stang ikke brækker. Er det på land med? Nej. Jeg kan også se. Tag nu bare op. Den sidder bare i munden, hva'? Kig på det her. Det var sgu en vindklip. The secret cases. This is some of my flies, yeah. Those are the wizards, eh? Yeah. Like the half collars, but for guys who want the full hackle, I tie them too. Yeah. I already caught one on these today. Which ones? Fisk derude. Fuldstændig lavvand. En masse fisk alligevel. Kom hen og kigge. Det er fandme flot sted det her. Ja. Ej, det er der er alle bjergene i baggrunden der. Hvad siger du? Hvordan kan du se det? Ja, det er jeg sikkert.
De springer, og de springer, og de springer. Og springer, og de springer. Og vi fanger, og vi fanger, og vi fanger, og vi fanger. Med bjergen i baggrunden og det hele. Prøv at høre, det plasker. Det må jo bare fandme bare hen. Tag så en nu. Nu filmer. En til. Det er fuldstændig vanvittigt derovre, den der. Det er sgu nogle flot KH. De er helt hvide på bunden, hva'? Så. Er det stor, Claus? Er det fedt? Det er sjovt der. Det er sjovt det her. Bare lige i spidsen der. Ja. Sådan en fantastisk smuk bugt. Det tror jeg, det er det vildeste fiskeri, vi har haft indtil nu. Det er sgu mange, vi har fanget. Over 20. Og i kraft af dem store. De springer, og de springer. Nu er vinden så kommet, nu kan vi ikke rigtig fiske mere. Så nu kører vi op og spise. Så kigger vi tilbage senere på i dag. Nu får vi lige at se de her seriøse øster. Prøv at se sådan nogle øster. De er bare over det hele. De er kæmpe store. Tunge. De springer. Ja, her kan jeg se. Fandme flot. Ja, det er en syg fisk. Det er fedt. Kan man ikke klage over. De springer, de springer. Sæt den. Sæt den med flot fisk, mand. Skal du have den her med? Ja. Er du klar? Ja, bare. Ja, vi skal se Altså, det op. ja. Det er sgu da sjovt med den sølv. Prøv at se, hvordan den kommer op derude. Den har en... Ja. Det er ingenting. Og se den. Den er sgu flot. Bare ud, mand.
Den er smut. Den er ikke travlt. Den er ikke travlt.